Ja, vi er kommet over torvet i dag, og vi er jo kommet til havemarkedet, men Tistrup Erhvervs- og Borgerforening, de er også repræsenteret, og jeg står her med formand Christian Anderberg. Og Christian, I er her på grund af, for det første har I fået en skildlån med 1 million, og at vi har nået det i projektanlæg, men I er også her for at lancere en ny vin. Prøv lige at fortælle lidt om det. Jamen, det er jo en del af en sponsorat. Der er jo utrolig mange måder, man kan give penge til Borgerforeningen på, og til oprensning af søen. Og Brugsen, de har så valgt at sige, at jamen, de vil godt sponsere 10 kroner for hver flaske vin, vi sælger. Ja. Og så for at introducere det her i dag, sammen med den kæmpe store blomstermarked der, så synes vi, det var en rigtig, rigtig god idé, at vi også lige stod her selv og solgte, og vi kan bare mærke, at der er helt vildt god efterspørgsel efter vin. Vin, den er før dog hammer god, men ja. Folk, når de først ser og de hører om, at de giver 10 kroner for hver flaske, så er det ikke nogen smalle steder længere. Så det er en... Det er en rigtig, rigtig god succes. Ja, jeg tænkte over vinen. Hvor ligger vi henne kvalitetsmæssigt? Jamen, den ligger i den gode ende. Ja. Prisen den ligger også lidt, men der har Brugsen simpelthen været så færre, at de har sagt, at vi tager den hele nettopris, og så lægger vi kun 10 kroner ovenpå. Så der er ikke noget fortjeneste overhovedet. Så derfor, man får en super vin til en rigtig, rigtig billig pris. Så det vil sige, at den kan bruges som gave? Jeg har selv lige brugt den som gave her i dag til en sølvbryllup. Ja. Og jeg tror, der er rigtig, rigtig mange andre, der også synes, at de kan i hvert fald godt være det bekendt at komme med den. Det er ikke noget, at gæsterne lige bliver skuffet over. Nej. Så den hedder, hvad hedder den? Why Not? Den hedder Why Not, og det hedder vinen. Ja. Men det var lige så meget en joke, hvor der står, og på flasken der står et Tistrup anlæg, og med en billede af anlæget. Ja. Og så nede for neden, der står der Why Not. Ja. Du skal jo videre, kan jeg se, fordi der står folk ud og skal prøve at smage, og held og lykke med salg, Christian. Tak skal du have.